Hej og velkommen til den her video. Og ja, jeg har skiftet skin, fordi jeg har ramt 103 abonnenter. 100 subs, oh my god, det er faktisk ret vildt. Men i den her video var der faktisk meningen, at jeg skulle spille en topper, så hvis der er en besked op, hvor der står topper, OK eller den, så hold bare ham. Men like den her video, hvis jeg skal give topper 88 millioner. 89 millioner. Men jeg har skiftet med skin, på grund af at jeg har ramt så ufattelig mange subs. Men der hvor jeg har ramt så mange subs, ja. Jeg er bare ikke fedt det, at jeg gider abonnere. Men ja, husk at like og subscribe. Men lad os nu gå helt i gang med den her video. I den her video skal jeg lave en 100 sub special. Crazy at sige. Men nu gør vi det. Der er medlemmer af kanalen, altså sådan nogen, der er med på kanalen. Og det er der blandt andet Topper og en, der hedder Emil. Hej, Topper. Like videoen, hvis jeg skal give ham den her. I får 3 sekunder. Men vi følger ikke like den her video. Altså. 3, 2, 1. Nu. Hallo! Nu holder jeg lige lidt. Havener. Fint. Regler. Ja. Selten. Nej. Havener. Den er min. Hvad? Du kan ikke bare sige hashtag. Men, synes jeg ikke, vi skal da nice? Hvis I kommenterer den her video, så bliver det... Så er jeg sur på jer. Eller 61. Bare for sjov giver jeg ham noget. Kommenter den her video, og han får noget mere. I får lige 3 sekunder. 3, 2, 1, no. Det gjorde ikke. Hvad? Nej! Jeg hader den her dag, men jeg elsker den her dag. Men ja. Fint nok, jeg giver ham den her. 10 bucks. Topper. Nej, han der. Topper. Topper. Vil du have den? Hvis I subscriber for en sukkeræble. I får lige 3 sekunder. 3, 2, 1. Nu. For helvede. Evener. Ja, Topper. Nej. Hvis I subscriber, giver jeg Topper den her. Hvis I liker, subscriber og kommenterer, at I har gjort det, få Topper den her. 5, 4,
3, 2, 1, nu! Jeg håber, I gjorde det, for nu har han fået den. Men i den her video tænker jeg bare, at vi skal gå rundt og hygge lidt. Og hvis I har noget, I gerne vil give mig, så må I gerne add mig eller for at give mig det. I kan bare join min private server eller jeg hedder Vidas. Ja. Sådan her ser jeg ud. Så add mig, hvis I vil. Men jeg vil også bare sige tak for al den støtte, I giver mig. Det sætter jeg stor pris på. Ja. Men jeg tænker bare, hvis jeg rammer 150, så spiller jeg 5 spil i en video. Altså, det er noget, I kan tænke over. Tænk for salen. Okay. Men hvis den her video skal heller ikke være så lang i dag, så er det bare for at sige tak for 100 subs. Men lige meget hvad. Hvis I skriver jeres username og adder mig her i Grow Garden, så kan I rent få en ting af mig. Hvis lige hvor det finder den. Ting I må få. Vandre. Jep, I må næsten få en billion. 919 millioner må I få. Af mig. I skal add mig. I skal skrive, hvad jeres navn er i kommentarfeltet. Og I skal like og subscribe. Like videoen og subscribe. De ting skal I. Nu har vi jo været i gang i 7 minutter. Det er ikke så meget vel. 720. Så vi bliver lige ved indtil den er på 18. Ja, jeg ved godt, jeg bare går for det meste rundt. Lækkert. Hej. Hep. Hejse. Jeg har fået en ø. Jeg har fået en ny tid på drik. Lige præcis, det topper så med mig der. Det må jeg gerne gøre. Jeg har fået en ny tid på hejse. Nej, det er den der. Hejse, jeg har fået en ny tid på hejse. Hejse, jeg har fået en ny tid på hejse. Hejse, jeg har fået en ny tid på hejse. Jeg skulle grine, det var dumt. Nej, tak. Eller, ja, hvis han gifter mig, tager jeg imod den. Men I må rigtig gerne give mig noget af det der, hvis I vil. Det er frivilligt. Den her video kommer bare til at vare 18 minutter. Max mindst 18. Hvis det kommer til at tage lidt længere tid. Men i fremtiden kommer der selvfølgelig mange flere videoer til den her kanal, som I kan glæde jer til. Og jeg kommer måske til at ændre billedet. Og jeg kommer måske til at ændre mit navn. Så Hello Nuts hedder jeg nu. Men jeg kommer måske til at ændre det. Så hvis det ændrer på et tidspunkt, så er det altså mig, der. Og det er ikke fordi, jeg er blevet hacket eller et eller andet. Men der skal sikkert hedde Gamers eller sådan noget. Jeg spørger mange andre, om de vil være med på en idé til den her kanal. Og hvis de vil, må de gerne være med på den.
den der grabber i ring. Ja, vi siger, bror, man. Ja, venner. Ja, hej, bror, man. Hej, bror, man. Hej, bror, man. Hej, bror, man. Jeg tror, at den der grabber ikke gider mere. Ja. Skal vi lige se, hvor lang tid der går nu? 11 minutter. Hvor der er gået 12 minutter, stopper jeg videoen. Det var egentlig bare for at sige tak for 100 subs. Og der kommer giveaways. I må rent faktisk ramme for noget andet. I må få den der næsten en billion hver. Og en anden ting, jeg gerne må få. Lidt pæt. Sådan der. Jeg har ret mange pets. Så I know. Det Giant in. Jeg vil give en sel. I får den her sel. Også. Så jeg kommer til, den første adder mig. Eller, I tilmelder jer i konkurrencen, jeg gør det ting, jeg har sagt tidligere i videoen. Like, subscribe. Skriv i kommentaren, hvad I hedder og alt det. Jeg kan ikke engang huske det hele. Der var ret mange ting, jeg skulle. De ting skal lige i hvert fald. Nå. Nu er der gået snart 13 minutter, så jeg tror også, du tager. Vil du sige farvel? Vil du sige, vi ses næste video. Vi ses næste video. Fams, vi ses. Lige om lidt, indtil Tower, han har sagt det. Vi ses næste video. Lige om lidt, du. Woohoo! Undskyld, jeg er bare fuld disco party. Hvis I synes, vi skal grimt, så skriv det lige i kommentarfeltet. Fordi jeg laver det mere end. Nu var der heller ikke noget over endnu. Jeg tror, han er i fuld gang med at skrive længere. Så vi kigge. Står han bare der. Og er i gang med at skrive. Jeg tror bare. Jeg stopper den. Tak. Ligesom Chopper siger. Vi ses næste video. Hej hej. Hej hej.